Så. Skal vi køre noget musik, Anita? Jo, Så gør det fedt med. det gør jeg. Anita, der ligger en flue i min mojo. Det var ikke sjovt. Det gør der. En stor en endda. Ad. Vil du kigge? Ej. Jo, men hvis nu du bare... Altså, Slur den. ja. Skal jeg gøre det? Er det ikke varmt, eller hvad? Jo, det er lidt... Men altså, det er vel sundt nok. En lille spydig flue. Ja, og den stadigvæk ligger sådan lidt og spræller med benene. Det Jeg ved kan jeg. se den. Den ligger og brummer lidt. Ja, ikke? Den er lidt mærkelig. Jeg tror, den er beruset. Det tror jeg. Jeg tror, at hvis den er ved at halvdrukken en sprut... Hele mojoen, den gynger. Gynger modjoen. Jeg ved ikke, om det er min hånd, der gynger, men... Ej, jeg tror fandme, det er... Nu skruer den. Den ligger der nu. Nu gider jeg altså ikke at drikke den. Ej, godt forsøg.